Åh, herre, jeg ventede dem ikke i dag. Jeg har aldrig for travlt til at dele et måltid med dig, min dreng. Jeg har medbragt lidt lækkert. Åh! Oh. Er der noget, der bekymrer dig, Quasimodo? Åh, oh, nej! Jo, der er. Det ved jeg, der er. Jeg tror, du skjuler noget. Åh, oh, nej, herre, jeg... Der du ikke... spiser ikke, min dreng. De gode. Mange tak. Sten. Hvad er forandret herinde? Intet, herre. Er den her ikke ny? Den er meget flot. Den ligner til forveksling sigøjnerpæne. Jeg ved, du hjalp hende til at flygte! Men jeg... Og nu står Paris i flammer på grund af dig! Hun var venlig mod mig, herre. Din idiot! Hun var ikke venlig, hun var listig. Hun er sigøjner. Sigøjner ved ikke, hvad ægte kærlighed er. Tænk bare på din egen mor. Men hvad chance har et stakkels misdannet barn som dig imod hendes hedenske forræderi? Nå vel, det er lige meget, Quasimodo. Hun vil snart være ude af vores liv. Jeg vil befri dig fra hendes trolddomskraft. Hun skal aldrig mere plage dig. Hvad mener de? Jeg ved, hvor hendes skjulested er. Og i morgen tidlig går jeg til angreb med 1000 mand.